Mit navn er Kasper, jeg er 23 år gammel og hjælper til daglig danske og udenlandske virksomheder med at få succes på Facebook og Instagram sammen med mit team, som er Morten, Simon og Conrad. Ved siden af det, så uddanner vi også andre primært danske unge mellem 15 og 30 år til egentlig at duplikere den forretning, vi driver, hvor vi hjælper andre virksomheder med Facebook og Instagram gennem et online mentorforløb, kasperknudsen.com, hvor vi lige nu er Danmarks største inden for vores felt. Det her er en Q&A, hvor at jeg har min kære telefon, og ligesom går igennem nogle af de spørgsmål, som jeg er blevet stillet på min Instagram story, hvor jeg spurgte omkring, eller hvor jeg sagde, at holde en Q&A. Så jeg vil tage nogle af de spørgsmål op. Spørgsmål nummer et er, tror du nogensinde, at du kommer til at arbejde, eller tror du, du kommer til at arbejde med Facebook-annoncering resten af livet? Og nej, det tror jeg ikke, fordi lige nu og de næste par år, der er Facebook-annoncering ekstrem på en høj trend. Så i min optik handler det om at være med på det lige nu. Og derfor er det det, som jeg arbejder ekstremt meget med Facebook og Instagram. Også andre kanaler arbejder med annonceringer på at hjælpe andre virksomheder, fordi alle virksomheder mere eller mindre i dag har brug for den her hjælp. Der er 200 millioner virksomheder i hele verden, og jeg vil våge påstå, at rigtig mange af dem har ikke styr på det her. Og hvorfor jeg så i foråret 2020 lavede det her online mentorforløb, hvor jeg ligesom lærer andre at gøre præcis det samme. Jeg har så fundet ud af med online mentorforløb, jeg ekstremt meget elsker coaching-delen og hjælpe andre mennesker. Og derfor så opdaterede jeg den 1. marts 2021, for ikke særlig længe siden, opdaterede jeg mentorforløbet til et komplet nyt kursus. Meget bedre, meget mere opdateret 2021-version. Og om jeg arbejder med Facebook-annoncering om 10 år, eller om jeg arbejder med coaching om 10 år, det ved jeg ikke, men man kan sige lige nu, jeg vil hellere tage det sådan year by year, fordi trends går meget hurtigt, og Facebook-annoncering kan sagtens kun være interessant de næste 5 eller 7 år. Det er ikke sikkert, det er interessant om 20 år, men så hedder det måske WhatsApp-annoncering, eller så hedder det måske noget helt tredje. Lige nu er Facebook, Instagram, Snapchat, Pinterest, Google, YouTube, alle de her kanaler, og lave annoncering derpå, eller for den sags skyld at vækst en Instagram-account organisk, det vil sige hjælpe en virksomhed med at få flere følgere, få flere likes og kommentarer. Men alle virksomheder har brug for den hjælp, og det er derfor, jeg laver det i dag. Jeg synes, det er mega fedt, det jeg laver, og man kan sige, jeg tror, det vigtigste for mig, det arbejde, jeg laver også resten af mit liv, det er, at jeg har en frihed til at rejse. Man kan sige, lige nu sidder vi i Marbella. Jeg har taget hele teamet med herned. Og så arbejder vi egentlig bare om morgenen, formiddagen og om eftermiddagen. Så holder vi fri om aftenen, spiller noget paddeltennis, spiser noget mad, eller griller herhjemme, eller bare hygger det gode vejr nede ved poolen, eller et eller andet den stil. Jeg tror, det er nok en af mine sådan, vigtigste faktorer i forhold til, hvad kommer jeg til at lave om 10 år. Det er bare, at jeg har frihed til, om jeg vil være i Danmark, på Malta, i Marbella, om jeg vil være i Dubai, eller om jeg vil være Florida, LA, Cape Town, Bali. Bali vil jeg nok ikke tage til, på grund af tidsforskellen er ekstremt stor. Men det er bare, jeg tror, at friheden for mig er klart det vigtigste. At jeg har en frihed til at sidde, hvor jeg vil. Jeg vil ikke være bundet til en arbejdsplads, hvor jeg skal møde fra 8 til 16. Og skal være der fysisk mandag til fredag og være 4 weekend eller eller andet stil. Det vil jeg aldrig nogensinde ud i. Jeg har haft et job engang, det havde jeg i 3 uger eller sådan, men det var bare ikke mig. For jeg synes ikke, jeg kunne ikke lide, at jeg ikke selv kunne bestemme. Så det var ligesom derfor, at jeg startede med at være selvstændig som 15-årig. Spørgsmål nummer to er, kunne du finde på at trappe ned på arbejde om nogle år og nyde mere frihed? Eller tror du bare, at du nyde mere fritid? Nej, det kunne jeg faktisk ikke, fordi man kan sige, at jeg har hjernet meget frihed. Jeg rejser, hvor jeg vil. Jeg arbejder, når jeg har lyst til det. Hvis jeg ikke har noget at lave en søndag, så arbejder jeg, fordi så har jeg mindre i løbet af ugen. Men jeg elsker arbejde. Altså, for mig er arbejde ikke arbejde. Jeg elsker udvikling. Jeg elsker at have et team. Jeg elsker at rejse. Jeg elsker at se udvikling. Jeg elsker at skabe forandring, skabe nogle resultater. Det er det, der driver mig. Jeg tror, da jeg var 15 til jeg måske var 19 eller 20, der var jeg ekstremt meget sådan, og det kunne være fedt at tjene mange penge osv. osv. Hvor man kan sige, omvendt nu, der er det meget mere et spørgsmål om at skabe et eller andet. Jeg er ikke særlig motiveret i de penge mere. I dag er det meget mere et spørgsmål omkring at drive en succesfuld business og lave noget udvikling og skabe noget, der gør en forandring for folk. Det synes jeg er rigtig fedt. Så som svar på spørgsmålet, kommer jeg ikke til at trappe ned om mit år. Det er 100% sikkert, fordi hvad fanden skulle jeg lave? Så kan jeg spille paddle om morgenen og gå i fitness om eftermiddagen, men jeg har ikke noget at give mig til. Man kan sige, at mit arbejde er det, jeg laver. Det er det, jeg bruger 50-60 nogle enkelte uger, 70-80 timer på om ugen. Og så det er pisse sjovt. For mig er det ikke arbejde. Jeg kan tage min computer med til Los Angeles, og så kan jeg sidde på hotellet om morgenen om aftenen og sidde og arbejde, hvis det er det, jeg vil. Altså sådan, så for mig er arbejde bare et eventyr. Det er en proces for eller andet, noget udvikling og
det er det, der driver mig, det er pisse sjovt. Men på den måde, så kommer jeg kommer ikke til at trappe ned. Det er jeg 99,9 eller noget i den stil procent sikker på, at det kommer jeg ikke til at gøre. Et andet spørgsmål, som jeg faktisk synes er ret fedt. Top 3 ting, som har, eller der har gjort det til en topperformer, synes jeg er fedt, fordi at i virkeligheden, så er det ikke så meget omkring alt det her med tips and tricks, hvordan du laver Facebook-annoncering. Jeg kan gennem mit online mentorforløb lære dig at blive blandt top 5-10% i Danmark til Facebook-annoncering. Men det er ikke så meget det, der kommer til, om du bliver for mega succes eller ej. Du kan godt leve fuldtid, hvis du bare er god til Facebook-annoncering. Det er der ingen tvivl om. Men hvis du virkelig skal have en succesfuld forretning, business og virksomhed, så kræver det meget mere, at du får styr på dig selv, du får styr på dit eget liv, du får styr på din egen vane og rutine osv. Så nu er det her one take, så jeg skal lige finde på 3 ting. Men i hvert fald sige, nummer 1 er at få styr på dine vane og rutiner. Jeg har den samme morgenrutine hver dag. Jeg arbejder samme tidspunkt hver dag. Så det, jeg gør egentlig, det er, at jeg står op cirka 6:30. I løbet af fra 6:30 til 8:00, der får jeg gået i bad, får drukket en halv til en hel liter vand, jeg får mediteret 10 minutter, og jeg får kigget på min kalender i løbet af dagen, og eventuelt nogle enkelte dage går jeg også udenfor for at få noget luft, ligesom for, hvad kan man sige, et sted at spike noget kortisol i kroppen, som er det her, som, ligesom, som min krop forstår, at jeg sådan set er vågen. Efter det, cirka fra 8:00 til 12:30, der arbejder jeg deep work. Det vil sige, det her, det er min telefon nummer 2. Jeg har også en anden telefon uden sociale medier, uden telefonnummer, uden noget som helst, hvor folk ikke kan kontakte mig på. Så jeg arbejder så set fra 8 til 12, 30, 13, og kan mere eller mindre faktisk derfra holde fri, hvis jeg har lyst til det. Men det gør jeg ikke igen, fordi jeg synes, det er sjovt at arbejde. Så fra klokken 13 til 13:30 deromkring, hvor jeg er færdig med at spise frokost, som er jo også der, hvor jeg bryder min vandfaste på 18 timer. Så arbejder jeg indtil 16, 17, 18, nogle gange 19, 20, nogle gange mere. And that's it. Så jeg tror, det bedste tip i forhold til at være en topperformer, det er, at din standard for, hvor effektiv du er i dit arbejde, hvor meget du arbejder, altså, det skal bare være det samme. Din standard skal være høj, din baseline skal være høj, din grundform skal være ekstremt god. Hvis din grundform er god, så er det sådan set ligegyldigt, om du en gang imellem lige sprinter en weekend, eller en gang imellem lige holder fri en weekend, eller en gang imellem lige holder fri en hel uge eller 2 uger. Hvis du holder fri 2 uger, jamen bare de 340 eller 350 andre dage på året, er de gode, og der er du on top med dine vane rutiner. Eller for den sags skyld, hvis du ikke er on top, lad os sige 30 dage om året, men du 335 dage om året, er spot on med dine vane rutiner og din måde at arbejde på, din måde at arbejde effektivt og alt det her. Så det er nok tip nummer 1. 2 og 3 ting, jeg tror faktisk bare, alting er bare det der med struktur, overblik i sin hverdag, arbejde med for at blive disciplineret, altså arbejde på at få disciplin ind i sin hverdag, få inkorporeret disciplin i sin hverdag som en standard, i stedet for hele tiden at prøve at se YouTube-videoer for at blive motiveret. Det er fint nok i starten, men disciplin er bare det, som det æder bare motivation, og motivation er noget, der kommer og går, disciplin er noget, der bliver. Men igen, jeg tror det bedste i forhold til det, det er 100% nok bare det der med at få styr på sin hverdag. Få styr på, hvad fanden du gerne vil i livet. Få styr på, at hvis eksempelvis, at du gerne vil være økonomisk fri, og rigtig meget, der gerne vil, forstår jeg også godt, det er en fed følelse, og være fri til at kunne arbejde, hvor du vil, jamen så find ud af, hvad kræver det så? Det kræver ikke bare, at du en halv time om dagen lige tjekker Facebook og lige tjekker Instagram, om nogen har lagt nogle stories op eller sådan noget. Nej, det kræver, at du måske, hvis du har en travl hverdag, står en time tidligere op og går, lægger en time ind i løbet af eftermiddagen, så du har måske 2 timer i løbet af dagen, til ligesom at prøve at lave det her deltid. Og så arbejder du fokuseret der, du slukker din telefon, du lægger den væk, du sætter et glas vand, du sætter en kop kaffe, hvis det er det, du gerne vil drikke, og så sidder du bare kun og arbejder på det. Eventuelt installerer der et program, hvis du har en Mac-computer, der hedder OneFocus, så et tal, og så Focus med C, og slå alle programmer fra, arbejd fucking 2 timer effektivt hver dag. Hvis du kan arbejde 6-8 timer effektivt hver dag, og du gør det helt seriøst, 1-3 år, så vil jeg næsten garantere dig, at du sagtens kunne være fuldtid på det her, og også have ekstremt meget frihed. Fordi det, der er med det, det er, at hvis du sidder og arbejder og tjekker Instagram eller Facebook engang, mens du ser en film, og mens du lige laver mad og sådan, så får du ikke lavet en fløjtende fis. Det handler om, at når du arbejder, så arbejder du fokuseret. Så jeg tror faktisk også, det er måske en af mine tips, at det her med at arbejde fokuseret. Så de her 3 tips, de bliver måske lidt flyvske, fordi at det er one take, men i hvert fald tip nummer 1, forstyr på din hverdag. Tip nummer 2, det her med disciplin. Og så tror jeg bare, at tip nummer 3, det er, tip nummer 3 er det her med, når du endelig arbejder, så arbejder effektivt. Lad være med at have Facebook åbent som en fan, Instagram åbent som en fan,
Samtidig med, at din telefon ligger ved siden af dig, så hvis der en, der ringer om, så tager du den bare. Nej, sluk din telefon, kast den helvedestille, læg den i et depotrum, eller køb en ekstra telefon. Jeg har to telefoner, en uden sociale medier, en med, hvor de ikke har, hvor folk der er ingen mennesker, som har mit telefonnummer på den. Jeg har en hvid, og så en sort, hvor den hvide så er den uden sociale medier, så jeg kan den forskel. Der er kun Sonos, der er Volt til at bestille mad, der er Headspace til at meditere, der er, hvad er der mere? Nu kan jeg ikke lige komme på dem. Der er hjem til mit security-kamera derhjemme. Du ved, det er bare sådan, der er basic ting. Der er måske 10 apps på den telefon. Så ja, det tror jeg egentlig var de tips. Jeg håber, at du kunne lide videoen. Jeg håber, du har lyst til at give en like, smid en kommentar. De første 3 timer fra kommentaren her, deltager i konkurrencen om et gavekort til Shape Me Tomorrow på 500 kroner. Så hvis du lægger en kommentar for de første 3 timer, så er du med i konkurrencen. Og må vinde 500 kroner til Shape Me Tomorrow, som offentliggøres på den næste video. Det var egentlig det. Ellers vil jeg blive glad for, hvis du støtter kanalen, subscriber, klikker på den lille klokke der, sådan, så du får besked, når vi opretter, eller når jeg launcher, eller når vi launcher nye videoer. Så det var det. Håber du nød videoen. Vi ses.